Mere om binomialfordelt stokastisk variabel og hvordan man beregner værdierne i CAS. Så det her er det gammelkendte skærmbillede med de to eksperimenter. Og her er skærmbillede fra sidste film, hvor vi ved hjælp af CAS beregner nogle af spørgsmålene. For eksempel det her og det her. Nu skal vi se på hvordan vi kan få selve sandsynlighedsfordelingen for denne her stokastiske variabel og for denne her stokastiske variabel. Hvordan er de fordelt, de her sandsynligheder? Hvilke sandsynligheder, kan man sige? Jo, altså, for eksempel her. X kan jo antage værdier. Den tæller antal kroner. Der kan være 0 kroner, 1, og så kan den jo antage værdier helt op til 20. Det er altså 21-tal. Og hernede, der er x det er jo antal gange, vi får 3. Det kunne være, at det er sket 0 gange, 1 gange og så videre op til i alt 10 gange. Og de her 21 tal og de her 11 tal, der er nogle sandsynligheder for at få dem. Og det er en fordeling af dem, vi skal se på her. Og det er jo et kæmpe regnestykke rent mod hver for sig, men der er en faktisk rigtig smart, som vi skal se. nu. Jeg laver mig en ny opgave. Og der tager jeg så lister og regnark. For overskuelighedens skyld, så vil jeg lave eksempel 2. Den er lidt mere overskuelig, fordi der er kun 11 forskellige tal. De der udfald, det er jo for den stokastiske variabel x, og det var jo de her antal gange, vi kan få 3. Så udfaldene går mellem 0 og 10. Udfald kalder jeg den her kolonne, og så skal jeg bare have tallene ind fra 0 til 10, sådan der. Og herover der vil jeg så have beregnet sandsynligheden for, at den stokastiske variabel antager den her værdi. Og der kan jeg jo bruge min gode gamle formel, binom. Så først og fremmest, så det her, det skal være sandsynligheden for udfaldet. skal jeg bare ss forud. Og der kan jeg lave en formel. Binom pdf, der var jo 10 gentagelser. Sandsynligheden var 0,15 for succes. Og mit R, altså det antal succeser, jeg havde, det er jo de tal, jeg har herover. Og det var jo det, jeg bare kaldte udfald. Udfald. Tube. Og så regner den dem ud. De sidste, de sidste to tal her er så små, at den bruger eksponentiel notation til at udtrykke dem. Det kan vi godt lige tage nu. For eksempel det her, der er oplyst, der står 5,7665e-9. e-9 betyder gange 10 i minus 9. 10 i minus 9, det er 1 divideret med en milliard. Så her står altså 5,7 divideret med en milliard. Og det kan vi nok godt blive enige om, at et ret lille tal. Så lad os bare indtil videre kalde dem her for ekstremt små tal. Vi kan ret hurtigt se, hvor hovedvægten af sandsynlighederne er, og det er heroppe i starten. Den største sandsynlighed det er faktisk for at få 1 gang 3. Og den er jo så 0,3474, altså ca. 35% chance for, at man får 1 gang 3 point. 2 gange 3 point er også forholdsvis sandsynligt. Det er den næste højeste. 27,5% chance for det. Hvis vi vil se et stolpediagram med de her tal, så kan vi godt komme til det. Jeg tror lige, at jeg rykker spejre midt ind i billedet, så vi kan arbejde her fremover. Nu skal vi have lavet vores pindediagram. Jeg deler lige skærmen og vælger diagrammer og statistik. Vi har allerede indført nogle variable, nemlig udfald og sandsynligheden for udfaldet. Så hernede vælger jeg udfald. Og inden jeg lige vælger den her, så går jeg herover i dokumentværktøjer. Og vælger diagramegenskaber. Og så vælger jeg tilføj y værdiliste. Sådan der. Og det skulle jo så være min sandsynlighed for udfaldet. Så får vi faktisk et, ja, et histogram. Men det kan vi heldigvis gøre noget ved ret hurtigt. Og det gør vi igen ved at gå herover i diagramegenskaber, og så skriver vi tving kategorisk x. Så fik vi adskilt vores søjler, så nu er det mere ligesom et pindediagram. Sådan har til med også lavet flotte farver. Det er jo fint. Her kan vi se, udover farverne faktisk er lidt forstyrrende, så kan vi godt se, hvordan sandsynligheden er fordelt. Der er ekstremt lille sandsynlighed for at få mange gange 3 point. Men der er ret stor sandsynlighed herinde omkring med at få enten 0, 1 eller 2 gange. Hvis vi vil se, hvor stor sandsynligheden er for hver af dem, så kan vi bare enten kigge her over tabellen jo, eller hvis man lige holder musen på den, kan I se, så skriver den 2, altså x lige med 2, og så 27,6 procent. Og det er altså sandsynligheden for at få 2 gange 3 point, når man drejer 10 gange på lykkehjulet. Jeg tror lige akkurat godt, vi kan have plads til det øverste her eksempel. Vi kan lige prøve at memorere Vi flipper 20 gange med en mønt, og der er 50% chance, eller sandsynligheden er en halv, for succes. Lister og regneark. Nu må jeg hellere i det samme dokument kalde dem noget andet. Så den her kalder jeg bare for udf, UDF I stedet for udfald. Og den skal gå fra 0 til 20. Det gør den der, kan vi se. Den herover hedde sandsynlighed for udfald, og jeg må ikke kalde den det, så skal den hedde sandsynlighed for udf. Og vi bruger en formel, som siger binom pdf. Nu kastede vi 20 gange, eller vi gentog forsøget 20 gange, kastede 20 gange med en mønt. Sandsynligheden for succes, den er nu en halv, og vi skal beregne 0, 1, 2, 3 osv. antal succeser, og det var da bare det, vi kaldte udfald. Udf og her har vi så, når jeg bladrer ned vores forskellige sandsynligheder så tager vi diagrammer og statistik hernede vælger vi vores UDF som var udfaldende her i den næste og så vælger vi ikke den her men vi går over her i diagramegenskaber og skriver tilføj y værdilæste, og så vælger vi den her som er SS for UDF der og så får vi vist sandsynlighedsfordelingen og her kan I se den ligner igen et histogram det kan vi gøre ved at tvinge den til at være kategorisk. Kan vi få den vist som et søjlediagram. Pindediagram. Som er det rigtige. Igen et farveårgiv uden lige. Men her kan vi altså se, at når det er en mønt, kaster, hvor sandsynligheden var 50% for succes, så får vi altså en symmetrisk sandsynlighedsfordeling. Så det var lidt om, hvordan man laver tabeller med Sandsynlighedsfordelingerne, og hvordan man omsætter tabellerne til pindediagrammer, hvor man kan se sandsynlighedsfordelingen.